Jeg har laget en film. Den har fått 3 stjerner av nesten samtlige danske anmeldere. Tre stjerner betyr ikke at du er udugelig, eller at du er dyktig. 3 stjerner, det betyr at du er helt og aldeles irrelevant. Likegyldig. Jeg må bevise at de tar feil. What is life anyway? Why are we in it? Fuck! Starting up a new screenplay is easy. This means you have already completed at least one screenplay prior to this one. But in order to improve as a writer, you need to keep the noise from the world around you away and only listen to yourself, no one else. It's important not to let other people's opinions get to you. But remember, it's equally as important to listen to criticism and learn from it. Jeg har svært ved at kategorisere det som en film. jeg har set ting, der har været dårlige, men underholdende. Jeg ville rigtig gerne, at den her var dårlig, men underholdende. Men det eneste, jeg tænkte på, det var, gud, hvornår slutter den? Ja, så er jeg ikke underholdt. Altså, vi kommer så sagt ikke til at anmelde en film. Det bliver ligesom bare et stille og roligt interview, og så napper vores fotograf et fedt portrætbillede af dig til artiklen bagefter. Ikke? Mm-hmm. Yes, godt. Ja, inden vi starter, så vil jeg bare lige sige til dig, jeg var inde og se din film i går. Og jeg synes i hvert fald ikke, at du er fucking talentløs. Er det nogen, som siger, at jeg er fucking talentløs? Nej, det tror jeg ikke, der er nogen, der siger. Jeg synes bare, du skal vide, at det er du ikke i hvert fald. Nej, tak. Jamen, jeg går ud fra, at du bare er godt i gang med dit næste projekt allerede nu, så vil du ikke starte med at fortælle lidt om, hvad du skriver på for tiden? Jeg har lidt ulike projekter, jeg holder på med fremover, ja. Mm. Men det er flere idéer, da. Mm. Ja, virkelig godt. Virkelig godt. Ja. Ser jeg ikke lidt trist ud? Ja, lige præcis. Men ikke så meget trist. Altså, du skal også se glad ud. Håbefuld. Ræk ud efter fremtiden. Ræk ud efter fremtiden. Ja, over mod mig. Kig lige i kameraet. Ja. Med hånden? Du skal hånden. Ja, du skal kigge med øjnene, ikke? Ja. Rigtig godt. Instagram, Facebook, TikTok, TikTok. Tiden går. Vi skærmer os fra tiden. iPhone, Samsung, Huawei. Huawei. Second screener, love is blind, but if love makes you blind, hvordan vil du så se Netflix? Downloader ny app. Apokalypse. Dit liv er en story, del den. Og husk at tagge din ven og sige tak for mad. Tak for røde hjerter, de gør mig glad. Tak skal I have. Jeg har laget en film som går på kino. Okay. Eller biografen, som dere kalder det. Ja. Fedt. Hvad er det for en slags film? Hvad det er for en slags film? Det er en ungdomstriller. Okay. Ja, men med fokus på relationer. Ja. Så det er på en måte en relationsfilm med thrillerjakke. Cool. Eller hvad? Altså, er du tilfreds med resultatet så? Resultatet er egentlig ikke så vigtig for mig. Nej. Det er liksom processen som er det vigtigste. Mm. Når jeg bliver færdig med et projekt, så hopper jeg som regel bare fra det ene projektet til det andre. Ja. Så. Ja, det er meget det samme med det der podcast, vi snakkede om. Ja. Der prøver vi også bare at have det grineren, mens vi laver det, og så fuck, hvad folk tænker. Ja, eller... Ja. Ja.
established that you should never rely on other people's opinions. So what should you actually do to keep improving as a writer? The best thing you can do is to revisit your earlier work and ask yourself, what went wrong and what went right? Every successful writer does this, and I know that you're on your way to becoming one too. Hei. Hej. Var du inne og så filmen? Jeg synes jeg så deg der inne. Ja, jeg var derinde, ja. Hold da op. Ja. Hva syns du? Man er helt sådan... Står jeg venter på en ven. Jeg har lige været ved at aflyse, om vi overhovedet skulle ses, fordi man er bumpet, ikke? Det var sæbe dårligt. Synes du ikke det? 9 minutter inden, der tænker jeg sådan, okay, det kan være, at der er nogen her, der er ved at tage røven på mig. Fordi jeg forstår ingenting. Og det er så dårligt spillet, og det er så dårligt skrevet, at lige om lidt, så sker der noget. Og nogle gange kan det være meget fedt, at du efter 10 minutter rammer sådan et klask, så biografen er, hun døde, eller vi spoler tilbage, eller vi spoler frem, eller der sker et eller andet. Men det er også svært. Altså, det er svært. Jeg tror også, det er derfor, der ikke er så mange inde i salen. Fordi det at sige, nu laver vi en ungdomsfilm, der skal ramme unge mennesker, det kræver fucking hårdt arbejde. Det er ikke noget, man bare gør. Man bliver nødt til også selv at være et eller andet sted i sit liv, hvor man har noget at fortælle. Man bliver også nødt til at have oplevet noget, der gør, at nogle mennesker synes, man er relevant, og det, man har at sige, overhovedet har en mening. Fordi hvis man bare er et fuldstændig ligegyldigt menneske, der tror, man kan lave film, så er det klart, at en biografsal er så tom som i dag. Det er også klart, at folk går derfra. Var det noe du likte med den? Den var ikke så lang. Det var meget fedt. Jeg vet ikke om jeg lider av imposter syndrome, eller om jeg faktisk bare er talentløs. Kanskje det ikke spiller noen rolle. Ok, brainstorm. Virtuelt whiteboard. Du er ikke likegyldig. Du er Elena fucking Ferrante, og dette er A Story of a New Name. Vis dem at du ikke bryr deg om deres mening. Filmene dine er ikke treige, folk er bare for opptatt. Idé. En elevated skrekkfilm. H.P. Lovecraft, men i Danmark. Det vil vise dem at sjangerfilmer ikke er en stiløvelse for deg, men en reell metode. Nei. Gå tilbake til utgangspunktet ditt. Write what you know. En ung kvinnelig forfatter prøver å finne inspirasjon etter en... Nei. Overrask dem. Gjør det motsatte av hva de forventer. En klassisk romantisk komedie. Begynn med soloppgang, og end med det samme bildet som spiller baklengs. Nei. Du må eksperimentere. Unngå å tenke i form av plott. Kutt ned i volum, men ikke tematikk. Skriv om det første du tenker på. Nei. Vis alle ferdighetene dine. Tenk kosmisk i stedet for jordisk. En multiplot-film hvor ulike skjebner flettes sammen av en overnaturlig hendelse som... Nei. Ta den enkle veien. Sterke følelser. Det vil de elske. En kvinne som er lei av livet får hjelp av et barn til å se livet på en ny måte. Gjør barnet død ved det sum for å øke sympatien og kontrasten mellom de to karakterene. Un chat et un chat. Un chien et un chat. Un chat et un chat. Un chien et un chat. Un chat et un chat. Jeg vet ikke, jeg tror jeg trenger noe mer innhold i livet. Sånn generelt, på en måte, i tillegg til skrivingen. Fordi jeg kan ikke bare ha skriving som et innhold.
Jeg føler på en måte at hver eneste ting jeg skriver er på en måte en reaksjon på hva folk har sagt, eller hva folk tenker om meg, eller hva jeg tenker at de tenker at jeg tenker. Jeg tror egentlig at det at jeg bryr meg så mye om hva folk syns, er det som står i veien for å faktisk finne sannheten. Hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, det gør jeg. Ja. Ja. Og hvis jeg også må sige noget, Ja. synes jeg bare virkelig, du ser godt ud. Ja, fedt. Vi har jo læst lidt her. Ja. Først vil jeg gerne forstå, om det er et samlet værk, eller om det er idéer til forskellige projekter, du har sendt til os. Fordi jeg er sådan en lille bit smule uklar på, hvor du egentlig vil hen. Ja. Det er jo en samling av litt forskjellige ideer. Og så tenkte jeg kanskje at vi kunne diskutere hvilke ideer vi vil gå videre med, da. Altså, jeg skal forstå, at du vil simpelthen lige gerne lave alle 12 projekter. Vidt forskellige projekter. Det er jo noen jeg liker bedre enn andre, kanskje. Ja. Jeg vil i hvert fall lage noe enkelt, men med litt sånn wow-faktor. Så jeg har en slags... Hvad er det præcis, du vil fortælle? Jeg tror jeg er litt usikker på, jeg var litt forvirret over hva folk vil ha av meg på akkurat dette projektet. Vi har været glade for at arbejde sammen med dig. Det har vi. Virkelig. Men der kommer ikke rigtig nogen i biografen og ser din film. Desværre. Hvor længe har du egentlig beskæftiget dig med film? 15 år? Cirka 5 år, kanskje. 5 år? Til sammen, ja. Må jeg give dig et godt råd? Det er en smule urutineret, det du laver. Umodent. Hvordan er det et råd? Det er et råd, fordi jeg synes, du skal komme ud og få dig noget erfaring. Du skal ud og have noget livserfaring. Du kan selvfølgelig være på forskellige projekter og være med som assistent og se, hvordan folk gør, men du skal ud og leve noget liv. Du skal finde ud af, hvad du præcis vil fortælle. Ikke også? Hvad er din historie? Hvad er det, du vil? Hvem er du? Det observerbare universet inneholder mer enn 100 milliarder galakser. De sier at for at noe skal eksistere, så må det være ryddig og harmonisk. Jeg har lest at alle som har overlevd sin egen barndom, har nok historier for et helt liv, men at definisjonen av en historie er opp til en selv. Man lagrer informasjon og forteller med 2 ulike deler av hjernen. Jeg liker når ting er ekte. Livet er ekte. Og døden. Hvert minutt dør 300 millioner celler i menneskekroppen. Jeg foretrekker å miste synet fremfor hørselen. Jeg burde fortelle noe ekte om meg selv. Farger. Kjærlighet. Frykt. Jeg husker at jeg lærte at en historie må begynne med en betydelig oppfordrende hendelse. Et håp. En omveltning. Et alternativ. Noen sier at det finnes 2 typer filmer. De logiske og de sensitive. Jeg leste en gang at det siste du oppdager om fortellingen din, er hva du må skrive på første side. Jeg har 17 forskjellige notatbøker jeg aldri har brukt. Jeg frykter at min trang til å skape er basert på min trang til å bli validert.
yourself you have failed can be a huge relief and help you to move on in your creative process. You have to be able to look yourself in the mirror and say, yes, I suck, but I will do everything in my power to begin to suck less. Repeat after me. I suck. I suck. I suck. I suck. I suck. I suck. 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 Vi skal bare lige have det her i kassen, inden vi kan gå til frokost. Hvis der er nogen, der ikke laver noget, imens vi optager, så må I meget gerne begynde at forberede jer til, at hesten den kommer. Og hvis der er nogen, der ikke ved, hvad jeg snakker om, så skal I snakke med Kasper. Han har styr på det. Mads, er I klar her? Vi er klar. Yes. Okay, vi gør klar. Simon. Apparat. Lyd kører. Kamera. 22.30. Godt. Værsgo. Ja, okay, så... Men prøv at blive i det, prøv at blive i det. Ja. Gå ind i følelsen. Du er lige blevet sat af, du har set hele din familie forsvinde i havet. Du behøver ikke at kigge på havet. Kig på kameraet. Sandra, prøv lige... Jeg taler over. Prøv lige at... Så bliver jeg. Ja. Prøv lige at mærke dine knæ, mærke dine fodsåler. Ja. Dine kinder. Prøv lige at slappe af kinderne. Ja. Altså i scenen? Nej, lige nu. Okay. Okay, og så det, jeg lige sagde til dig før. Total afmagt og fremmedgjorthed over for din egen følelse. Giv mig lige bud på det. Vi ruller stadig. Prøv at lægge det i ansigtet. I øjnene. Ja. Og så jungle. Og børn, der forsvinder ned i bølgerne. Ja. Og kollaps! Skide fedt. Tak. Men hun... Er hun død nu? Nej, hun er bare overvældet. Nej, ja, okay. En oppfordrende hendelse. An event that thrusts your protagonist into motion. A hope, an upheaval, or an alternative.